Velkommen til nyhederne sådan cirka. I dag er det tirsdag klokken 20. Ja. Juhu, det er taco tirsdag. Nej, hvem er du? Hvad laver du her? Nej, jeg er taco mand. Jeg fejrer taco tirsdag. Gå ind i fængslet. Hvem har taget pigen? Gå ind i fængslet. Jeg skal nok. Taco. Han var med, nu kommer nyhederne. Ja. I Legoland er der kommet 4 nye forlystelser. Den ene er Børge Jensens Hulhus. Og der er Eriks Lego. Og der er Børge Eriksens bøger. Nå, men det er jo ikke... Han er slået fri. Find bagved dig, Jacob. Der er taco tirsdag. Nej, hvad? Gå ind i fængslet med dig. Gå ind i fængslet med dig. Hvem har slået mig med ild? Det var Thomas. Det er min taco. Den er så brandvarm. Nu Min taco var brandvarm. Nå, det er taco tirsdag i dag. Du kommer aldrig ud i. Jeg har lyst til at synge. Shawak-lakke dig, mand. Shawak-lakke dig, mand. Det er. Nå, det er... Det er Og den dejligt. har jeg alt holdt i. Jeg kan ikke forstå, hvorfor alle går med sweater, når jeg går med dejlig kort arm. Nej, hvad laver du her, politibetjent? Nej. Væk. YouTube musik i ikke begået af Minecraft. Minecraft live for Bremen. Vi ses, og vi har nogle nye gækkestjerner med. Der var med i episode. Politi i marts. Og så videre. Og vi ses, det